På en psykiatrisk afdeling, der er søvn ofte en meget stor ting. Rigtig mange, der er indlagt, de sover dårligt. De kan ikke sove, eller de sover for lidt, eller måske sover de for meget, eller de sover på de forkerte tidspunkter. Og derfor så tænkte jeg, at sådan noget med at prøve at normalisere en døgnrytme, er faktisk en lavt hængende frugt. Det er et sted, man kan gøre en forholdsvis enkel indsats med nogle enkle virkemidler. Det består jo både af en lysdæmpning om aftenen, hvor man fjerner de blå frekvenser fra lyset, men også en morgenvækning, kalder jeg det, hvor en lampe tænder tidligt, ligesom for at simulere en kunstig solopgang. Patienterne får i højere grad en naturlig søvn eller trang til at sove. De går i seng tidligere, og vi oplever, at de siger, i hvert fald for størstedels vedkommende, at det hjælper dem til at falde i søvn, så de oplever det også subjektivt. Specielt er det noget, jeg hører fra nattevagterne, at hvor nogle patienter før i tiden havde svært ved at finde ro, de var måske op til klokken 2 om natten, måske holdt de lidt hinanden vågne, det var svært at gå i seng, at den situation eksisterer stort set ikke mere. At folk går i seng inden midnat, simpelthen fordi de bliver søvnige. Et andet afkast, som var helt uventet, det er, at meget af vores personale, som plejer at gå i aften, og især nattevagt, har sagt, at de har meget nemmere ved at falde i søvn, når de har fri, og egentlig ikke føler sig så trætte dagen derpå. Og den indvirkning på arbejdsmiljøet var fuldstændig uventet. Det burde det jo ikke være, for det kan man godt læse sig til, men at selv opleve det, at folk ikke vil af med det igen, det havde jeg faktisk ikke forventet. Jeg troede kun, det ville være en gevinst for patienterne. Jeg synes, jeg har været ret tilfreds med det grafiske user interface, fordi det er ret intuitivt. Generelt har vi gjort det, at vi har undervist nogle ganske få i at bruge det, og hvordan man skulle bruge det. Typisk sådan nogle som mig, læger og nogle nøglepersoner, som så har haft ansvaret for at vise resten af personalegruppen, sådan i praksis, hvordan bruger man det. Hvad skal man sige? Der har været en indkøringsperiode, hvor folk så har lært at bruge det, og mig bekendt, så kræver det ikke særlig meget oplæring. Det gør det ikke.